Velkommen til endnu et afsnit af videoserien Den Kristne Tro, denne her gang med temaet Skabt til Jesus og til paradis. I den video, som er gået forud for denne her, talte jeg om, hvad vi får at vide om virkeligheden forud for skabelsen. Hvad var der før begyndelsen, hvor Gud skabte himlen og jorden? Vi hørte om, at Gud har været fra evighed. Vi har hørt om, at Gud var i en eksistensform uden rum og tid, som vi ikke begriber. Og vi hørte så også om, at Gud i den eksistensform, sådan som Gud var og havde det før skabelsen, så savnede og manglede Gud ikke noget. Så var der en ting, jeg ikke sagde så meget om, men som Bibelen faktisk siger en del om, og som vi skal se på nu. Det var de planer og tanker, Gud havde for øje, da han skabte. Der var et endemål, han havde for øje. Jeg berørte det sidst i den forrige video. Nu skal vi se mere på det. Guds planer og tanker, før han skabte, samler sig i én ting. Han havde den ene ting for øje, at han ville føre os mennesker til Jesus. Og til frelse ved ham, og ved ham tilbage til paradis. Det havde Gud for øje allerede forud for skabelsen. Paulus siger det på denne her måde i Kolossenserbrevet 1:16 om Jesus. Ved ham og til ham er alting skabt. Ved skabelsen, forud for skabelsen, havde Gud for øje, at alt det skabte skulle frelses ved Jesus. Syndefaldet kom ikke bag på Gud. Han vidste, at det ville komme, og derfor havde Gud frelsen klar allerede før syndefaldet. Ja, allerede før skabelsen havde Gud frelsen klar, havde den besluttet. Og da han skabte, så skabte han med henblik på, at alt det skabte skulle frelses ved Jesus. Apostlen Peter skriver om Jesu død for vores synder. Han skriver i 1. Peters brev, kapitel 1, vers 20. Dertil var han bestemt, før verden blev grundlagt. Før verdens grundlæggelse, før skabelsen, var Jesus bestemt til at dø på korset, og derved sone og fjerne vores synd, og åbne paradisets port for os, så vi ved tro på ham kunne gå til det evige paradis. Det var Jesus bestemt til. Det var ikke en bestemmelse, der blev lagt ned over ham, som noget, han blev pålagt mod sin vilje. Han er selv Gud. Så denne bestemmelse, den var han selv med i og en del af. Fra gammel tid har man i den kristne kirke formuleret det på denne her måde. Først da sønnen sagde, jeg vil frelse, sagde faderen, jeg vil skabe. Pointen er ikke, at vi dermed kan gengive en dialog, som har fundet sted mellem sønnen Jesus og faderen. Men pointen er, at Bibelen faktisk meget tydeligt fortæller os, at først da frelsen var planlagt og klar, og først da det var tydeligt, at sønnen Jesus ville gå til korset og frelse os mennesker, først da sagde faderen, først da virkelig gjorde Gud skabelsen, sagde, nu vil jeg skabe. Og så skabte Gud med henblik på, at vi skulle frelses ved Jesus. Og dette rummer en fantastisk og befriende trøst. For det betyder for dig og mig, at det aldrig var i Guds tanke, at vi skulle kæmpe os vej til det evige paradis i egen kraft og egen magt. Det var aldrig i Guds tanke, at vi på egen hånd skulle vinde adgang til paradiset. Allerede før verdens skabelse, før syndefaldet, havde Gud en anden tanke. Han ville lade Jesus udføre frelsen, og så ville han lede dig og mig til Jesus, og ved Jesus til det evige paradis. Han så fra begyndelsen og før verdens skabelse, at du og jeg ikke skulle frelses ved noget i os selv, hos os selv, af os selv, men vi skulle frelses af og ved Jesus og Jesus alene. Det var Guds bestemmelse og gode plan før verdens skabelse. Og det er altså ikke, forstå det ret, det er ikke Guds plan B, frelsen i Jesus. Det var ikke sådan, at Gud havde en anden plan fra begyndelsen, som så gik i vasken med syndefaldet. Han havde egentlig forestillet sig noget andet, håbet noget andet. Nej, det er Guds plan A. Guds plan A var, at vi skulle skabes, og så vidste Gud, at syndefaldet ville komme. Og så havde Gud planlagt og bestemt,
at så skulle Jesus fuldføre frelsen fuldt og helt, og så skulle vi frelses ved ham og ham alene. Prøv at høre, hvordan Paulus taler om det, og skriver om det i Efeserbrevet 1:4. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham, Jesus, udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. Guds endemål med os, det var, at vi, når vi har levet vores liv her på jorden, skulle kunne træde frem på dommens dag, hellige og uden fejl. Vi skal leve på jorden, og så kommer der en dommedag, så skal vi træde frem for Gud. Og Gud har villet, at vi skulle træde frem for ham, hellige, rene, uden fejl. Og et eller andet sted, så ved vi godt, at det er sådan, det skal være. Når vi træder frem og skal gøre regnskab for vores liv, der må vi træde frem, og så må der ikke være nogen fejl. Vi må være hellige, rene, uden fejl. Men det ligger dybt i vores natur, at det er det, vi skal forsøge at kæmpe os frem til selv, og klare så godt som muligt selv. Og sådan burde det egentlig være. Vi burde kunne træde frem for Gud, hellige og uden fejl, for Gud i os selv. Men det har aldrig været i Guds tanke. Aldrig har Gud tænkt det. Fra før verdens skabelse har han set, at vi vil falde i synd, og at synden vil være med i alt vores liv. Men han har for øje, at vi på dommens dag skulle træde frem for ham hellige og uden fejl i Jesus. Det har været Guds store plan af fra begyndelsen. Aldrig har han tænkt, at vi skulle træde frem hellige og uden fejl i os selv. Vi tænker det, og derfor så knokler vi med os selv. Også du, som ved med dig selv og bekender dig selv som kristen. Du ved, du er kristen, du bekender dig som kristen. Men det ligger så dybt i os, at vi vil arbejde med vores kristendom, så det kan blive en god kristendom, en helhjertet kristendom, en varmhjertet kristendom, en dybtfølt kristendom, en god kristendom. Ja. Og vi knokler med os selv, og når det bare ikke går med os selv og vores tro og vores bøn og vores omsorg for andre, som vi ønsker det, så bliver vi så modløse. Fordi så er det ikke med os, som det skal være. Nej, det har det aldrig været. Det bliver det aldrig. Og det er altid værre med dig, end du selv har set i dit sorteste øjeblik. For Gud ser til vores hjerter. Og derfor ser han, at synden er med i alt. Så det har aldrig været godt, og bliver det aldrig. Men nu skal du høre. Det har aldrig været Guds tanke, at du skulle træde frem for ham. I tro på, i glæde over, i tillid til din egen kristendom. Han har fra begyndelsen tænkt, at du skulle føres til Jesus som en krøllet, famlende, fumlende synder. Så skulle du fortrøste dig til Jesus som din frelser. Og så skulle du få lov at modtage hans blod, der renser dig for al synd. Og så skulle du få lov at træde frem for Gud i hans hellighed, i hans renhed, i hans godhed. Det har været Guds store mål. At du som en famlende, fumlende, krøllede synder skulle komme til Jesus og finde din frelse og fred i ham. Og så i ham træde frem for Gud. Hellig og uden fejl. Det var Guds store mål. Det er det. Og når det mål er nået, så bliver det ikke bedre. Når en synder finder sin renhed og hellighed og retfærdighed i Jesus og træder frem for Gud i ham, så fryder Gud sig. Så er Guds store plan A lykkedes. For så får Jesus al ære. Ham og han alene får al ære i dit liv. Du finder dig ren og hellig for Gud i ham. Det var Guds store plan A. Så bedre bliver det ikke. Og der er ingen anden måde at komme i himlen på. Der er ingen mennesker, der kommer i paradis på nogen anden måde, end ved som famlende, fumlende, krøllede syndere og komme til Jesus og blive rene hellige i ham, i hans hellighed, i hans renhed, og gå ind i himlen i den. Der er ingen kristne, som er 60% gode, og så får 40% hjælp fra Jesus til, at det lykkes, og de kommer i havn. Nej, der er ingen af os, der rejser os over nulpunktet, for Gud ser jo til vores hjerter, og der ser han, der er synd med i alt vores liv. Selv det bedste og det fremmeste. Vores gode gerninger tæller ikke plus, siger Paulus. De tæller minus. Så når Gud ser på os, så ser han til hjertet, der ser han, der er ingen forskel. Alle er vi tomhændede syndere. Vi fødes, lever og dør med tomme hænder, vi når frem med tomme hænder. Men vi frelses på vores første, vores sidste, vores bedste og vores værste dag ved Jesus alene. Vi er hellige og rene for Gud i ham. Sådan går et menneske ind i himlen. Og det var det, Gud havde for øje fra begyndelsen. Syndefaldet så han, men så ville han føre os til Jesus. Og ved Jesus til paradis. Det var Guds store plan A. Og det betyder, er du med på det, at da Gud skabte det første paradis, så han frem allerede der mod det sidste paradis. Det er Bibelens linje. Bibelen begynder
og slutter med paradis, så er der et syndefald. Og så er der Jesu genkomst. Men da Gud skaber det første paradis, så allerede her ser han syndefaldet. Og så ser han, det jeg vil, det er at sende min søn til verden, så han kan fuldføre frelse. Og så vil jeg lede mennesker til ham, og ved ham føre dem til det evige paradis. Det var Guds store plan. Og det ser du allerede i Gamle Testamente, at Gud allerede i Gamle Testamente, før Jesus, så ser han frem mod det nye paradis, mod den nye himmel og den nye jord. Prøv at høre. Esajas 65:17. Nu skaber jeg en ny himmel og en ny jord. I skal fryde jer og glæde jer til evig tid over det, jeg skaber. Og så kommer Jesus, og så hører vi i Nye Testamente, at Peter minder os om det samme. I sit andet brev, kapitel 3, vers 13, skriver han: efter hans løfte venter vi nye himle og en ny jord, hvor retfærdighed bor. Denne nye himmel og nye jord kaldes også for paradis i Åbenbaringsbogen. Det første paradis ligger bag os, og vi lever nu i syndefaldets verden, hvor vi mærker alle syndefaldets konsekvenser. Men vi ser frem mod den dag, hvor Jesus kommer igen, og hvor Gud vil skabe en ny himmel og en ny jord, og ved Jesus vil føre os ind i paradis. I alt, hvad Gud har gjort, fra den første skabelse og videre frem, har Gud haft dette mål for øje. Det så Gud for sig, da han skabte. Det var det, han ville. Han ville sende Jesus, han ville frelse os ved ham, og ved ham føre os til paradis. Hvad er livets mening? Det spørgsmål kan kun besvares af ham, som har skabt livet. Og livets mening har du her. Det er svaret. Vi kommer fra paradis, fra vores gode Gud og skaber. Vi lever i syndefaldets verden, men livets mening er at lære Jesus at kende, og ved ham at blive ført for hans skyld, og ved ham alene, til det nye og evige paradis. Det er livets mening, for det er det, Gud har bestemt os til, og har for øje, da han skabte os. Livets mening, det handler jo om, hvad der var mening med, at vi blev til. Det her er meningen med, at vi blev til. At blive ført til Jesus, og ved ham at nå det evige paradis. Prøv at høre. Paulus siger det sådan her i 1. Thessalonikerbrev 5:9. Gud har ikke bestemt os til at rammes af hans vrede, men til at opnå frelsen ved vor Herre Jesus Kristus. Det er det, Gud har bestemt os til fra begyndelsen af. Ikke til at blive ramt af hans vrede, men til at opnå frelsen ved Jesus Kristus. Det er livets sande mål og mening. Hvem er den første, som Jesus tager med sig i forlængelse af sin død på korset? Jamen, han tager ham jo med allerede på et løfte, som han giver før sin død. Røveren hænger ved siden af Jesus. Prøv at tænke på det. Røveren hænger her ved siden af Jesus. Hvad er det næstsidste røveren gør? Det næstsidste han gør, det er at håne Jesus, for det gør begge røvere. De håner Jesus på korset. Men før sin død, så omvender røveren sig, vender sig mod Jesus og beder Jesus om at tænke på ham, når han kommer i paradis. Men Jesus siger, jeg vil ikke bare gøre det. Jeg vil tage dig med i paradis. I dag skal du være med mig i paradis. Og så tager Jesus denne røver med til paradis. Sandelig siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Og så stor er Jesu frelse. Prøv at tænke på det. Den er så stor, at den gælder for en, der har hånet og spottet Jesus. Kender du det? Jeg taler indimellem med kristne, som er anfægtet, fordi de oplever, at der kommer bespottelige tanker op i deres sind og deres tanke. Bespottelige tanker mod Gud. Ved du hvad? Det kom ikke bare op i røveren. Han gav udtryk for det med sin mund. Han spottede Jesus i det mest hellige øjeblik i Jesu liv, da han hænger på korset. Men denne røver, som havde bespottelige tanker i sit sind og gav udtryk for dem. Jesu blod renser ham for al synd. Han iklædes Jesu hellighed og går ind i himlen. Det samme gælder for dig. Jesu blod renser dig for al synd. Du iklædes Jesu hellighed, og i den går du lige ind. Og dette, at du hører dette, tror dette, det er meningen med dit liv. For nu har dit liv fået et mål, og det mål er i paradis. Det var det, Gud havde for øje, da han skabte. Han har skabt til Jesus og til paradis.
Det er virkeligheden for os. Og når det bliver liv for dit hjerte, at jeg ved troen på Jesus har paradis foran mig, så kan jeg bære alt det, som livet møder mig med. Jeg kan få, hvad det skal være i det her liv, men det er ingenting i forhold til det, der venter. Jeg kan miste det alt sammen. Jeg kan miste alt, og jeg ved, at jeg har alligevel alt i evighed. Levnes intet mig tilbage. Himlen kan mig ingen tage. Ejer ikke jeg et strå. Himlen er mig nok at få. Når vi tror på Jesus, så går det altid mod herlighed. Så uanset hvad der sker os i det her liv, hvad der rammer os og hvad vi mister, så er der faktisk altid grund til glæde. For det går altid mod herlighed i paradis, og snart er vi hjemme. Snart er vi hjemme at stå for tronen. Hvad gør det så, at solen har os brændt? Når hytten falder, så får vi kronen, og alt elende er så dermed endt. Det er virkeligheden for enhver, som tror på Jesus. For dig, du er på vej mod paradis, ikke i kraft af dig selv, men i kraft af Jesu blod, der renser dig for al synd, og hans hellighed, som gør, at du nu i døden og på dommens dag er hellig, ren og herlig for Gud. Du går lige ind i kraft af Jesus alene.